nummer 58. Ja, det er her. Hej. Hej. Jeg skal bruge 3 kasser kondomer og 2 kasser spiraler, og hvis du har nogle pisar, så vil jeg også gerne have det med. Ja. Jeg har dem ikke med sådan nogle kasser med 20. Jamen lad mig bare få 3 af dem. Okay. Det finder jeg lige. Tak. Øjeblik. Tak. Se, der var lidt her. Det er foran. Ja. Ja, jeg er ved at forberede til den nye sæson, så det er derfor. Jamen, når vi er i gang, så har der Viagra på tilbud, hvis det var noget. Viagra? Nej tak, det skal jeg ikke. Nå, okay. Men er der mulighed for lidt tandtråd oveni? Det skal jeg lige selv bruge. Ja, selvfølgelig. Tak. Se, der var en her. Tak for det. Så nævn. Kan jeg få dig til at sende regningen til Odense Håndbold på Hostrupvej 72? Jo, det kan du tro. Tak. Det er godt. Velbekomme. Hej hej. Se håndbold på TV2 Sport og sport.tv2.dk.